Jamen altså, konceptet er at prøve at lave et hotel, der... Altså, når du kommer til København, så kommer du selvfølgelig for at besøge København. Og så synes vi også, det kunne være sjovt at vise noget af København indenfra. Og det vil sige, det vi har gjort utrolig meget ud af, det er at lave et, en fortolkning af sådan nogle gamle københavnerejendomme. Hvordan de kan bruges til hotel. Så det er det, vi har lagt op til. Det er simpelthen en gæst, der kommer for at opleve København både indenfra og udefra, kan du sige. Der sker utrolig meget, men heldigvis er der også en stor tilgang af kunder, så altså, i øjeblikket kan man jo ikke rigtig mærke den på den måde, at vi begynder at sætte priserne ned og tage kunder fra hinanden, fordi lige nu er der rigelige kunder i København heldigvis. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt, for det tror jeg nu ikke, det er, men vi gør det, fordi vi synes, det er sjovt. Og fordi vi jo igen har taget fat i nogle af de her, som er københavnske, altså de her Form B-drenge, som jo har haft succes med deres københavner-restauranter. Og så er det jo har vi inviteret dem indenfor, også for at invitere københavnerne indenfor, og forhåbentlig lave et koncept, hvor både københavnere og turister kan være sammen om en fælles oplevelse her i København. Jamen, en af de ting, der har været muligt ved det hotel her, er at få skabt det her miljø omkring de to atriumgårde, vi har. Hvor du får kastet lys ned og får den her fornemmelse af lidt sådan lidt baggårdsstemning, lidt Lady og Vagabonden-agtigt, at folk sidder i et åbent køkken i en baggård og får serveret ud af sidedøren, kan du sige. Og til det har vi selvfølgelig gjort lidt ud af at få skabt den her baggårdsstemning og blandet brugt den gamle københavnske gadelampe som centrum, og så har vi puttet et stort træ ind midt i gården.